Hallo alle sammen. I dag er det Bananskralderne, John og Jonas, eller Derby. Yay. Vi er en ny kanal. Eller vi er flere i gruppekanalen, men lige i dag er det kun os. De flere skal vi nok præsentere i en kæmpe stor præsentationsvideo. Ja. I dag spiller vi survival games inde på Cubecraft. Yay, det er også der er kanalen. Jeg tænker vi går ind i den her seasons mest til højre. Ja, vi går ind i den. Så klarer vi lige parkouren for sygt. Mega meget. Jo, tror jeg da. Jamen, jeg er da også inde på den. Er du inde i, er du gået ind i seasons? Altså, gå nu ind i seasons. Den har 31 inde i. Jeg lever bare. Jeg holder den op i bare. Okay, vi prøver igen. Jeg kan bare cutte. Okay, John, jeg er her. Det kan man ikke. Okay, der er en, der hedder Seasons 1 mere. Her. Skynd dig. Vi skal lige hurtigt skynde os også kunne lave vores intro. Så vi siger 3, 2, 1. Hallo alle sammen, og velkommen til Bananskralderne, en gruppekanal, som vi vil så meget mere til. I dag er det kun 2 fra gruppekanalen, som er Derby, som er mig. Og det er John, han gemmer sig lidt. Vi er de 2 ledere af Bananskralderne, som kommer til at hedde Seasons. Ej, lad være til den. Desert, ja, vi tager Desert. Og vi spiller på Cubecraft, der spiller vi survival games, hedder det. Og vi timer kun en lille smule, så man ikke rigtig må. Don't tell anyone. I må ikke sige det, don't tell. Don't tell an evil memer that memes are mean. Det er det ordsproget siger. Som det kinesiske ordsprog siger, går du i seng med røv og klør, vågner du med fingre, der lugter. Nej, har du? Okay, vi tager en kiste, og så løber vi væk. Jeg tager en kiste, du løber bare væk, okay? Eller du tager den der hjørnekiste, okay? Okay. Jeg har fået hjelm og sværd til os. Pas på, der kommer ind. Jeg er bag dig. Værsgo. Her. Vent lige. Venter til grace perioden ændrer. Det er fordi der er grace period. Der, nu er du færdig. Okay, vi gennemsøger alle kisterne. Der er en her, der skal dø. Okay, John er død, men jeg får ham her. Ham her dør ikke. Jeg fik ham. Og han har speed potions. Han havde et kit, havde han. Og en stensværd og hele. Ej, hvor han ond. Spectator du mig, John? Jo. Okay. Boom! Get wrecked. Der fik han lige tæv. John? Nå, okay, du er her stadig. Men nu folkens, nu skal vi lige se Derby. Se hvor god han er til. Altså Derby, som jeg taler om mig selv lige nu. Skal vi lige se hvor god jeg. Nej, det tror jeg nok ikke du er. Måske til 1.8 PvP, hvor man spammer. Du er god til at spamklikke. Gør der? Okay, jeg går på ham der. Man må godt slå papir i det her. Ja, jeg har set den. Det er den her, du mener, ikke? Nå, okay, fuck det. Der. Er det den der?
Vent lige. Lige ud. Hvor venstre? Der! Og der! Hvilket hul? Men? Nå, der. Nå, der. Den der, ikke? Den var tom. Jeg tror, vi går ind i templet her. Og der er en kiste på toppen af det kan kun love til at være godt. Fordi den er en kiste på toppen af vandet. Eller på toppen af et tempel. Det må være en hellig kiste, må det ikke? Det må det jo nærmest. Den er oppe på toppen af en guldblok. Der er gode ting i. Alle mulige ting. Hvor der er folkens henne? Jeg vil finde folkens. Der er en folk der. Der er en folk der. Der er en folken der. Hende der, hun skal dø. Hende der, hun skal dø. Jeg har speed potion nu. Du kommer bare. Sande P. Anne. Sande Pinde. Brug teleporteren igen. Du har sådan en kompas, du kan se. Du har sådan en kompas i din hånd, så du kan... Altså i din inventory, så kan du se, så kan du tage det, og så kan du vælge mit hoved. Nej, det gør hun ikke. Hun løber væk fra mig. Hun er nemlig så bange for mig. Jeg tror, at jeg er den, der har bedst gear her. Lowe's? Hvad siger hun med det? Hvad mener hun med det? Altså, kan jeg lige snipe den hende her? Hun tror ikke, hun ved, at jeg følger efter hende. Jeg står lige her. Jeg kommer på hende. Lige sniper hende her. Det kan sgu godt være. Nej, det er jo hende, der Sande P. Anne, som jeg lige fik. Nu har jeg en stack pile. Nu kommer jeg ikke til at løbe tør for pile. Og jeg har også nok mad og det hele. Det er bare luksus. Deathmatch starter om 5 minutter. Jeg dræber virkelig mange players her. Der er en mere, der vil dø her. En mere, der er nævnyttig. Der er en, der er nævnyttig her. Du kan jo bruge dit kompas. Kan du ikke? Det burde du kunne. Boom! Han havde enderperler. Oh my god. Han har enderperler. Har du fundet mig? Hvor? Der. Takker. Ej, det gør jeg ikke. Han spamklikker. Nej, jeg er så low. Og han havde jernbukser det hele. Luksus. Der er det er deathmatch. Shit. Der er deathmatch lige her. Hvad? Man kan ikke ændre pøle. Er der? Sig til, hvis han følger efter mig. Kommer bare Ando. Du kommer bare Ando. Kom Anton. Kom Anton. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Spectator du mig ikke. Vi er kun mig og ham tilbage. Fik ham! GG! Boom! Så folkens, det var en rigtig god episode af Bananskralderne. Yes, mand. Jeg vandt, og det gjorde John ikke. Så jeg synes, vi skal sige... John, hvor er du henne? Jeg synes, vi skal sige John. Hej John, vi skal lige finde et sted at afslutte henne. Vi gør det her. Så
Så jeg synes, vi skal sige rigtig mange gange tak, fordi I så. Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Jeg vil sige rigtig mange gange tak, fordi I så. Og I vil rigtig gerne subscribe. Og give et like, eller hvis I vil. Eller alt det der, man kan gøre positivt. Ja, like eller dislike. Nej, det fik jeg. Det var ikke mig, der åbnede. Jo, lol. Det fik jeg. Jeg fik en melonhat. Lol. Jeg vidste ikke, jeg havde cubelets, men... ja. Hvor mange? Det ved jeg ikke. Jeg har dem bare. What? Crying emoji hat. Ja, det kan vi lige slutte af med. Hvor mange? Nu har jeg ikke flere. Okay. Hats. Okay. Nej, ikke hats. Lige over skjoldet. Lige over skjoldet. Den der cubelets. Ja, hvor meget står der? 0. Jeg har 0 lige nu, fordi jeg har brugt dem alle sammen. Men ja, som vi kom fra. Nu skal jeg lige have den her af. Nu har jeg en melonhat på. Jo, det kan jeg godt. Tak fordi I så med. Og ses næste gang. Hej hej.